Nu kommer jeg lige til at slutte min tidligere video, men i hvert fald, hej, sig det så. Men prøv at se, den lille flotte sjæl. Er den ikke bare cute? Og det kan være, jeg siger, om sådan ser den selv virkelig ikke ud. Den er ikke så nuttet. Men jo, det er den kraftedeme. Undskyld, hvis jeg bander, men det er fordi, jeg er norsk, så der må man gerne bande. Skal vi gå op og se Bobby? Ja, vi går op og ser Bobby. Kom. Vi følger med førerne. Kom så, Silas. Den her vej. Bobby er den. Fører! Vi filmer lige til YouTube, så hej. I kunne ikke se dem alligevel. Vi skynder os op til Bobby. Håber, I kan se ham. Wow, der er lidt mørkt. Okay, I kan ikke se ham. Men den er... jeg siger det bare, den er lidt cute, så den I så inden for. Men I kan ikke se den, så jeg hopper lidt. Eller vi går ind nu, fordi der er ikke så meget at se herude. Fordi vi ikke kan se noget. Og jeg har prøvet at filme mange videoer i dag. Også da det var lidt tidligere. Det ikke var begyndt at blive aften. Men nu er det kraftedeme. Klokken er kraftedeme 8, tror jeg. Det ved jeg ikke. Klokken den er fucking 2 om natten. Ja. 18. Ja. Prøv at se. Prøv at se, Kiks. Den er 2 om natten. Ja. Fucking creepy det her. Ja. Det er fucking creepy herude om klokken 2 om natten. Åh, den her dør, den er uhyggelig. Den er Den virkelig. her dør er creepy. Den åbner sig selv. Prøv at se den her dør. Skal vi gå ind og se hej-videoen, Silas? Nu går vi ind og ser en hej-video. Det kan være, at jeg bliver lidt skræmt den. Altså, husk at filme den lige på skærmen. Så står du midt i. Og jeg se, det gør sådan her. Vent, jeg gør det sådan her. Jeg står lige det her. Emil, pas på. Nej. Vent, vi filmer til YouTube. Vi filmer den her til YouTube. Går lige lidt tættere på. Ellers er det ikke hyggeligt. Og meget tættere på. Så, nu skal jeg snakke. Skal der noget spooky? Hvor har I nogle barn? Den har gemt sig. Camouflage. Det er den. Ej, vi er ikke rigtig døde. Det vidste nok godt. Oh my god, I don't fucking lying. Oh my lying. Skal vi gå ind og se de store... Bup, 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 bup. De store motherfucker krabber. Nu går vi ind og ser de store, gigantiske krabber. Hey Thomas! Se hej til YouTube! Hej! I kunne nok ikke... Åh, der er søheste! Sig hej til YouTube, søheste! Det var nuttet. Så kommer vi til de store krabber. Så er der sådan nogle store motherfucker krabber. Ja, her. Og man må kun bande i Osum. Husk det. Nosum, så jeg tror de er herinde. De skulle være herinde. Men der er en søstjerne. Det er ikke her, Silas. Det er lidt længere end her. Det er lige her. Her er det. Big drops. Big. Really big. Prøv at se, den der søstjerne, Silas. Prøv at se den her søstjerne. Det ligner plankton. Eller hvad nu han hedder. Patrick fra Svampebob Firkant. Så skal vi ud og... Skal vi se de store tosker? Nu skal I se. Tøser! Sig hej til YouTube. Nå, nu er vi lige. Silas, kom. Vi skal ind her. Nu går vi ud i mørket. Vi skal ud til YouTube. Hvad laver I, drenge? Vi vil tage det sidste mærke, vi har. For helvede, Isa. Wow, kan du lade plastikdyr lige alle dem her? Ej, er der? Skal vi vide, hvad der er her? Nej, det har været hele oceanaret rundt. Skal vi ind og se? De har alle mærker, vi skal gå. Nej. Elektrisk skål.
Ej. Ja, det er en elektrisk skål. Prøv at se. Silas, skal vi ind til det bilforskning? Nu tager vi ind til noget, der er hyggeligt. Ja, jeg ved godt, at det er rigtig hyggeligt at løbe rundt ned og lege fangelej. Men Er det hyggeligt herinde? det skal I stoppe med. Husk nu der med, at når vi kan løbe, så er det godt op. Seriøst, der er en telefon. Du kan lige ringe til mor. Der er en torsk. Gå jeg vil hjem. Silas, der er en torsk. Der er torsk. Det er klart, der er mig og Emil. Så er der torsk. Der er torsk. Se, en torsk. Det bliver nok grillet lige om lidt. Er I godt klar over, hvor dumme fisk de er? De er så dumme, at hvis du tager og lyser dem ind i øjnene med en lommelygte, eller hvis du... Ja, så kan de blive så stressede, at de dør af det. Nå, det vidste de nok ikke. Så fik I lige lidt råd, når I skal til Nordsømuseet. Jeg kan godt lide det der børneskib. Ja, nu går vi op i skibet. Det er den en motherfucker-skib. Kom her. Jeg kender en vej. Emil kender en mere simpelthen vej op. Men jeg har aldrig været her en gang før. Men det er nu. Ja. Jeg vidste noget, du ikke har set før. Ja. Der er knop, det ved du godt. Sådan noget rum, du kan lære knobold sådan noget. Det her, det skal jeg lige se. Så tager man sådan en gul plade her. Skal jeg lige se den her maskine. Skal jeg have en? Så er camouflage. Bla bla bla. I don't fucking know. Kan vi camouflere sammen, Emil? Skal vi ind og se det andet her? Ja. Fucking smart. Kom, Silas. Kom og se. Prøv at se. Nu er det her. Emil, man skal have skoene af. Det er ikke det her sted, det er herinde. Nu går vi et sted hen, hvor skipper han bor. Hej, skipper. Der er skibet. Og så skipper. Kæft, det er luksus, det her. Vi har Jeg har mærkerne. Jeg har blidt. Hvorfor har I ingen mærkerne? Det er fordi, vi bare går rundt og samler dem, fordi vi keder os. Hallo. Mor, jeg vil altså gerne hjem. Stik med den der telefon. Der er gået amok, jeg vil gerne hjem. Skal I prøve at se den luksusudsigt, vi har? Der er et vindue. Så er der noget mere vindue, så er der noget mere. Og vi har så meget vindue, at vi har rigtig også et bagvindue. Så vi har det der. Så har vi rigtig også dykkerudstyr. Jeg har engang været ude at dykke. Nu skal Isabella lige se, om hun kan finde ud af det her. Hvad altså skal man overhovedet? Du skal ind på sigtekornet der. Du styrer det der sigtekort. Så skal du få kniven til at ramme. Se, hun er pro til det her. Og så hun har taget dolketegn og fået at vide, det her det må man sådan. Så, nu er jeg lige pro til det her. Fuck, det her det er easy. Og som jeg fucker dårligt. Jeg kigger lige, om der er nogle måger i sigte. Og jeg kan se hej op og se. Måske kan I ikke se det. På lige linsen. Det er det, jeg kan se igennem. Kan du se? Det er derude. Havudsigten er god. Må se. Er den ikke bare god? Ej, det er en projektor. Nu vil jeg lige sætte mig i skibsstolen og se, hvor der er nogle fisk henne. Hvad? Jeg er stadigvæk heroppe. Så lige. Ja. Selvfølgelig. Nå, jeg fik bare en mail. Okay, de her kopper, de står fast. Oh my god. Nå, men i hvert fald. Men skal vi gå ned? Eller jeg vil gerne være her nu. Jeg skal lige vise dig noget lidt. Okay, så her kan man kigge op fra. Kig op fra. Jeg har ikke så meget strøm.
Jeg tror sådan, at den her video bliver slut, fordi jeg har ikke særlig meget strøm tilbage på min telefon, så jeg vil hurtigt slutte den her video af. Giv den en comment, giv den et navn og alt det der, så vi slår lige af ind i en seng, hvor vi sådan set ikke må være, fordi vi stadigvæk har sko på. Så jeg vil bare sige mere eller mindre end vi ses.